Jeg har valgt at analysere to portrætter af dronning Margrethe. Det første portræt, vi ser, er et portræt lavet af Andy Warhol i 1984. Andy Warhol, det var den amerikanske kunstner, som gik i spidsen for pop art bevægelsen i starten af 60'erne. Han startede med at male berømte amerikanske produkter, såsom Coca-Cola, og han har også lavet nogle suppedåser. Og senere har han så malet nogle portrætter af kendte, herunder Marilyn Monroe, Jackie Kennedy, og som vi ser her, dronning Margrethe. Et af kendetegnene for hans værker gennem 60'erne var gentagelser af det samme motiv, men i forskellige farver. Det er så også det, vi kan se med det her billede, som eksisterer i forskellige farveversioner. Portrættet viser dronningen set i profil. Hun har en rank holdning, som medvirker til, at vi ikke er i tvivl om, at hun er en vigtig person, og hun er kongelig. Det kan vi også se på hendes krone her, og hendes smykker, og hendes påklædning sådan helt generelt. Der er ingen skygger på billedet, og heller ingen tegn på rum. Det virker som om billedet er bygget op af forskellige farveflader, som ikke blander sig med hinanden. De er meget klare i farverne. Der er nogle konturlinjer her på billedet, men de er meget atypiske, fordi de hverken er sorte eller følger stregerne helt rigtigt. Her kan man se, at det virker lidt som om, der er blevet malet ud over kanten på konturlinjerne. Vi kan også se, at man har prøvet at skabe noget dynamik her. Der er blevet lagt der er blevet lagt 5 firkanter ind, som er med til at skabe noget dynamik og bevægelse i billedet, fordi det bryder med den ellers sådan symmetriakse, vi har gennem billedet lige her i midten, der kører gennem hendes øreringen og helt ned til brystkassen. Det her er med til at bryde balancen lidt og give billedet lidt mere liv. Hvis man så ser på farverne, så kan man se, at farverne har stor betydning for det her billede. Og det var også et af Warhols kendetegn, med nogle meget atypiske farver. Han gør ofte brug af stærk kontrast, og ikke særlig naturlige farver, som vi kan se her. Man kan se, at farverne adskiller sig klart fra hinanden, på grund af deres forskellige kulør. Og så er der også, man kan se, at der er blevet brugt forskellige nuancer af de 3 komplementærfarver. Vi har noget blå her, noget rød og gul, men der er også brugt lidt violet her og her. Og derfor kan vi så sige, at det er en firklang. Farverne her, de er klare, de er rene og de er mættede, men det er alligevel ikke de helt klare spektralfarver, vi ser. Her ser vi en klar rød spektralfarve, hvorimod her er det mere en purpurrød. Hvis man så ser lidt på farvernes betydning, så kan man se, at den purpurrøde farve, den symboliserer magt og det at være kongelig, hvilket jo passer rigtig godt til det her billede. Den gule farve, den symboliserer energi, effektivitet, venlighed, livskraft og guddommelig vision. Som igen er noget, som passer godt til et portræt af en dronning. Her der kan vi så se lidt blå også, men der er meget små mængder af den blå. Blå er noget, der ofte symboliserer noget maskulint, og jeg tror, det er derfor, man har valgt at holde det i så små mængder. Men blå kan også symbolisere tradition, fordybelse, ro og stabilitet. Så det har alligevel været en vigtig farve at få med ind. Man kan se på billedet, at det er et meget varmt værk, eller varmt billede, på grund af de varme farver, der er brugt. Og det er dem, der sådan træder mest frem i billedet. Blå er en kold farve. Violet kan også godt virke kold i den nuance, vi har den i her. Hendes hud virker kold. Men ellers så er de farver, der er mest til stede i billedet, det er rød og gul. Røde og gule nuancer, som er varme farver.
Det næste billede, jeg har valgt at analysere, er også et portræt af dronning Margrethe. Og det her billede er så meget anderledes fra det første billede, vi så. Her er det Thomas Klue, som har malet Margrethe i 1996. Og Thomas Klue, han er kendt for sin meget fotografiske malerstil. Som man kan se her, så kunne det sagtens have været et fotografi, fordi det er så virkelighedstro. Han er også kendt for at have malet rigtig mange realistiske portrætter, blandt andet af de kongelige. Hvis man ser modsat billede af Andy Warhol her, eller malet af Andy Warhol, så er det her meget mere realistisk og naturalistisk. Og derfor så kan den også sammenlignes med realismen. Den stilart, der hedder realismen. Inden for realismen, der gælder det om at gengive et motiv i dens reelle form. Lidt ligesom et fotografi. Men på samme tid skal det jo også forstås, at virkeligheden forstås forskelligt fra individ til individ, og derfor også bliver gengivet lidt forskelligt fra gang til gang. Det første portræt vi så, der så vi dronningen i profil, hvorimod her, der ser vi hende en face, som betyder set forfra. Vi kan se, der bliver kastet skygger ned over hendes ansigt, det ser vi her. Og skyggerne er slagskygger, som kommer blandt andet fra hendes næse, den skygge, der ligger her. Og fra andre folder i hendes hud, der har vi lidt her og lidt her. For at kunne have en slagskygge, så er man også nødt til at have en bestemt lyskilde. Her kan vi se, at der ligger lys fra højre side, så højst sandsynligt må der komme noget lys herfra et sted, herfra måske. Men på samme tid, så kan vi også se, at der kommer noget lys her, på den her side, hvilket tyder på, at vi ser to lyskilder. Både en bagfra og en forfra. Men igen, hvis vi ser i forhold til Andy Warhols billede, så er der også gjort brug af nogle helt andre farver. Her er der brugt dæmpede farver og brækkede farver i forhold til Andy Warhol, som var meget klare og stærkere, tydeligere. Her er farverne også koldere. Vi har blå mange steder, og grå og lidt hvid, sort. Sort kan godt være en varm farve, men i den her sammenhæng ser dronningen forholdsvis kold ud. Det er også de farver, der er mest tydelige på billedet. Hvis man så kigger på kompositionen, kan man igen se, at den er stillet op med en symmetriakse her lige i midten, som skaber ro og harmoni i billedet. Og der er ikke noget til at forstyrre. Der er ikke nogen forstyrrende elementer eller bevægelse i billedet. Det er meget roligt, og blå er jo også den farve, som symboliserer ro. Hvis man sammenligner igen de to billeder her, der kan man se, at jeg har stillet dem op ved siden af hinanden. Kan man se, at der er meget stor forskel på måden, de er malet på, altså sådan rent teknisk. Her er det meget tydelige streger, tydelige linjer, tydelige farver, hvorimod her er den meget naturlig, altså meget sådan, som man vil se det i virkeligheden. Det er blandt andet på grund af skyggerne, som der jo ikke er på det her billede, vi har her. På grund af lyset, de afdæmpede farver og en masse andet. Derudover så kan man også se, at der er en forskel på, hvordan man ønsker dronningen til at fremstå. Her virker hun kongelig, meget kongelig. Hun bærer sin krone, juveler, bare hendes påklædning generelt. Vi understreger, at hun er kongelig. Men også farverne. Vi havde den purpurrøde, betød kongelig. Og herover igen, hun har jo smykker på, men det er ikke noget, som gør hende ekstra kongelig. Her er hun blevet fremstillet, som om hun kunne være hvilken som helst farmor eller bedstemor.
Hun har en stribet trøje på, meget afdæmpet, og hun virker ikke ekstraordinær eller særlig vigtig. Vi kan også se her, at hendes ansigtsudtryk er mere afslappet end herover. Hun er dog stadig alvorlig på begge billeder. Og jeg tror, at Thomas Klüge har højst sandsynligt ønsket at fremstille dronning Margrethe på det her billede, som værende nede på jorden og helt almindelig, ligesom alle os andre. Hvilket jeg synes er lykkedes ham rigtig godt. Jeg har valgt at analysere lige de her to billeder, fordi jeg synes, at det er spændende, at to så forskellige billeder forestiller den samme kvinde, men sender så forskellige signaler og er meget teknisk forskellige. Jeg kan rigtig godt lide begge billeder. Det var så min analyse.